Men se, Michael, der er jo lige en ting. Fordi champagnegaloppen, Henrik skal spille klaver, jeg skal spille den her lille estrompet. Vi mangler jo champagneknalle. Ja. Og nu her for et par uger siden, der havde vi jo en fin vild med dansdommer inden, der blev enige med dig om, at de havde begge to havde gået til trommespil. Han havde gået til trommen. Nej, du sagde også, du havde gået til trommespil. Ja, det sagde jeg. Ja. Og han var meget kort. Og han var så kæk, at han rejste sig op, gik over i orkestergraven og tog et par trommestikker og viste virkelig, at han kunne spille. Ja. Hvad har du gjort? Jeg har været på stikkerne hele tiden. Ja, men... Hvad mener du? Nu har du muligheden for at komme ned og deltage i løjerne, fordi jeg har anskaffet sådan et champagneknald her. Det er jo ikke en trommestik. Det er jo ikke en trommestik, vel? Nej, men det hører under Janitsjar-repertoiret. Så du vil gerne have, at jeg kommer ned og gør sådan der? Vil I ikke være enige i det? Jo. Prøv at høre, Jan. Det har jeg aldrig gjort før. Nej, men jeg ved ikke, hvordan man gør. Men det er jo ikke ligegyldigt, hvornår man knaller, med så må sige. Nej. Undskyld, jeg har 5 børn, det er jeg godt klar over. Hvad skal jeg gøre? Vi laver lige en prøve på det. Det, der er tricket, det er, vi kender alle sammen starten. Champagnegaloppen, den siger bagadam, bagadam, bagadam. Ja. Tricket er så, at man tæller 2-1, inden man trykker den der af. Hvorfor det? Ja, fordi så kommer den nemlig det rigtige sted. Jan, det er ikke pænt, det er svært. Nå, okay. Man kan bare sige 1-2 i stedet for. Ja, lad os nu holde til 2. Ej, nu er jeg overhovedet ikke med. Nej. Vi laver lige en prøve. En prøve? Vi laver en prøve. Okay. Kun på starten. Ja. 2, 1. Ja! Åh! Sådan. Er du parat? Så kommer der kommer nogle... Jeg er ikke parat, nej, men der kommer nogle flere steder dernede af, og der skal vi nok signalere lidt til dig. Okay. Så er det parat? Ja. Hr. Krogsgaard, der prøver vi at køre. Så kan enhver spille orkester. Selv tak. Tak for kampen. Nå, det her... Vil du med op, Henrik? Du kan godt komme med herop, ja. Henrik Krogsgaard og Jan Glæse.